tror jeg, jeg forklarede mine bedsteforældre 100 gange, hvad det er, coded design er. Hvad siger du til dem? Jeg ender bare med at vise dem en masse plakater, man godt kunne kode. Fordi det er bare, fordi det er bare sådan, jeg ved ikke, hvad du kunne gøre det her.